Giv mig en fisk i stedet. Jeg tror, jeg tvinge os, ikke? Fordi de ved godt, de er ved at tabe. Og det er det, der er så farligt, fordi så vil de hellere dræbe os. Og være tyran hernede i Syrien. Og du skal starte. Provokere os, så vi går i krig. Og han siger ja, så gør jeg det for det plan. Jeg tror også, de vil. Desværre, det er jo... Og lov i Danmark, hvis vi slår regler og lov sammen. Over 10 millioner regler for, hvad du må og hvad du ikke må, og hvordan du skal tænke, og hvordan du skal spise, og hvordan du skal gå på toilettet for at være god borger. Det kan da ikke være rigtigt, det vælger jeg dig selv. Altså, ingen har bemyndigelse over mig, ligesom jeg ikke har bemyndigelse over andre, og sådan burde det være. Vi kan ikke skrive 2.000 nye lov om året, og så tro, at alt det bare kører i spænd med hinanden. Som om tingene ikke vil begynde at overlappe. Folk som Jynke, den ene dag kan han stikke en ned, den ene dag skyder han en og får en morddom, den anden dag stikker han en ned, og så var det nødværgeloven, fordi der var dommer lige godt humør. Det nytter ikke noget. Vi er nødt til at have nogle helt klare, faste regler, og der skal ikke være mange af dem, for hver mand skal selv leve efter sin egen moral. De skal ikke sige, hvornår jeg skal vågne om morgenen. De skal ikke sige, hvornår jeg skal gå på toilettet. De skal ikke sige, hvornår jeg skal spise min mad. De skal heller ikke sige, hvad jeg skal spise, når jeg spiser min mad. Men det gør de. Det gør de. Og de laver ikke andet. De laver ikke andet end at sige, det må du ikke. Nej, nu må du ikke det der alligevel, fordi det kunne vi lige i går, det kan vi ikke lige i dag. Det er hvad de gør. De manipulerer rundt med os og siger, hop, nej, dyk. Gå, hop igen, mand. Dyk, sæt dig ned, rejs dig op. Det er hvad de laver. Ikke? Det er deres job, og vi giver dem vores penge. Tak fordi du vil beslave mig. Det her, du får lige 1 million af mig. Hvad fanden er det for? Det er da en syg mentalitet. Ja, mit bedste råd er til folk. Stop med at betale skat. Begynd at arbejde sort, mand. Udenom systemet skal der ikke give dem dine penge. De vil slå dig ihjel, mand. Hvad fanden skal vi give dem penge for? Vi skal ikke give dem nogen penge. Sagen er den, at vi har 24 timer på et døgn. 24 timer er 100%. De 60% skal du gå på arbejde. De 10% skal du handle ind og hygiejne, personlig pleje. 10% skal du hente dine børn og lege med dem, ikke? 10% så skal du lave mad, du skal sove, du skal restituere. Det vil sige, at du har under 10% af et døgns kapacitet tilbage til det, du gerne vil. Til det, der interesserer dig. Fordi du kan ikke få lov til at arbejde med det, der interesserer dig. Fordi du skal jagte en lønche, så du har ikke tid til at arbejde med det, der interesserer dig, fordi du skal ud og tjene penge. Gong, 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 på en fabrik. Ring. Fuck det pisse der. Vi er nødt til at sørge for ikke at skrive så mange lov, ikke at diktere, hvad andre mennesker skal, men begynd at tænke på, hvad skal jeg? De skal tænke på, hvad de skal gøre for at blive de bedste mennesker, de kan blive. Jeg skal tænke på, hvad jeg kan gøre for at blive det bedste menneske, jeg kan blive. Det skal andre ikke komme og tvinge mig til. Jeg tvinger heller ikke dem til noget. Og det er det, vi mennesker, vi skal elske hinanden. Vi skal ikke herske over hinanden. Sådan er det. Det mand. Vi taler for døve ører lidt endnu. Der kommer flere. Der kommer flere, det er det bare start. Der kommer masser. Kig på Spanien, kig på Italien, kig på Grækenland, kig på Bulgarien, kig på Tyrkiet. Hele verden har rejst sig op og vil ikke mere. Hvorfor kalder politikerne også for et forgangsland? De siger altid, at Danmark er et forgangsland. Ja, men en forgang for hvad? For deres store plan. Det er derfor, de roser os og siger, at vær stolte, at Danmark er forgangsland. Fordi mens de andre, de brokker sig, mens de andre siger fra, at vi vil ikke mere, så siger vi, åh, tak fordi I vil herske over os. Og så er vi pludselig et forgangsland. Vi skal være stolte af os selv. Det er jo fuldkommen, det er jo direkte plat at falde for det lort. Men jeg har jo selv været
faldet for det hele mit liv. Men i dag, der griner jeg dumt af det og siger, hvordan kunne jeg det? Menneskene, de fortæller ikke om, hvordan det store ting skal være. Nej, og vi er bare født ind i det. Vi bliver hjernevasket fra små børn af. Derfor har vi ikke en chance. Så jeg er ikke flov over, at jeg har været beslaget så længe, for jeg vidste ikke bedre. Nu ved jeg bedre. Nu ved du bedre. Så se at gøre noget ved det, mand. Peace. Jeg håber, vi bliver mange nok en dag, og de så indvånden kommer, giver slip og siger, okay, I vinder. Men det gør de ikke, som vi snakkede om tidligere. Der er nogle videnskabelige studier, som siger noget med, jeg kan ikke huske mellem 12-16%, tror jeg, at befolkningen skal, når de bliver tilpas oplyst, eller bare at de får et lige vist perspektiv, så vil det faktisk være sådan, som der kan fart. Ja, men der er sådan en vis... Det er det, der er sket nu med Occupy-konceptet overalt i verden. Det har jo været stået på lige siden 70'erne, det der Occupy, altså. Men det har bare været både stort og mindre igen, fordi så fik vi lidt flere rettigheder, så blev det mindre igen. I dag bliver der lavet så mange stramninger, at du kan prøve at se, hvordan Occupy-konceptet spreder sig som en steppebrænder over hele kloden. Fordi hele, det er faktisk pinligt, Danmark er totalt bagud på det her punkt, fordi de er et forgangsland for hvad? En forgangsland for deres plan. Ja, et forgangsland for fascisme. Freedom to fascism. Sådan er det bare. Det her ender med vores uanset hvad, for de giver ikke slip. De giver ikke slip, før betjentene siger, at vi gider ikke forsvare jer med. Det er da også godt lige. Så skal det være uheldig. Så har de været gode ved os i dag. Og derfor ved jeg, at de ikke har styr på vejret, fordi havde de styr på vejret, så har der været regn hver dag. Eller en anden dag. Inden bliver Danmarks lov lavet. Og det gør vi for alles bedste. For ellers så ryger du i fængsel. Ha? Fordi det er for mit eget bedste. Sagen er den, du bliver født ind i en verden, hvor du får et CVR-nummer. Bare kald P i midten, fordi det er personal. Det er personregister. Ligesom der er et virksomhedsregister. Der er register for alt. Alt er registreret. Alt er gjort op i kroner og øre. Alt er gjort op i tal. Og hvis du lige pludselig bryder de rammer, de er sat op for dig, bang, så har vi et problem, så er du psykisk syg. Så er du pludselig psykisk syg, fordi du mener, at jeg vil have lov til at være hans gode ven. Ikke fordi nogen tvinger mig til det. Ikke fordi nogen siger, at jeg ryger i fængsel, hvis ikke jeg går hen og giver ham et kram lige om lidt. Men fordi det er varme, det er kærlighed, og det giver mig lyst til det. Men så længe jeg får at vide, at hvis ikke du går hen og giver dem et kram, så kaster vi dig i fængsel, jamen så er der ingen, der får et kram, for der er ingen, der skal bestemme over mig. Det er det, der er ved at ske nu i hele samfundet. De har pisket os i 1000 år, og nu begynder vi at sige, vi gider ikke det pis mere. Den eneste måde, det er at sige fra. Ellers så kommer du til at stå på for evigt. Og så stop dog for helvede med at gå på arbejde. Jeg hyrer jer så. For helvede, mand. Hey, eller orange, kald det hvad I vil. Men I skal i hvert fald bare ikke betale til dem mere, mand. Arbejde for mig for helvede. Så går du ud og laver rigtig håndværk for danskerne. Til den halve pris, mand. Du tager ikke 50% med? 50%? Ja, det taler vi om. Prøv lige der. Giv mig en seng at sove i, som maler hele dit hus. Gratis, mand. Men så længe jeg skal jagte en løncheck, så længe der er det her valutabaseret system, så bliver jeg jo nødt til at opkræve nogle penge for det arbejde, jeg laver for dig. Hvor lidt jeg end vil det, bliver jeg nødt til det, fordi ellers så kommer jeg til at enten at kusse hjælp. Din kone siger, du skal også. Ja, og hun elsker at smykke mig. Sådan er det bare. Hvis ikke jeg tager de penge, så kommer jeg til at dø, og så kan jeg ikke komme herind og kæmpe i morgen. Men noget, jeg ønsker, noget, jeg drømmer om, noget, jeg længtes efter, det er at få lov til at male dit hus
hus. Fuldkommen gratis, kvit og frit. Det er hvad jeg længe, der sagde. Godt, der er et kram. Så er det i orden. Så er det i orden. Det vil jeg også gerne have, også selvom jeg ikke maler det nu. Det er jo. Men jeg vil gøre det gratis. Jeg skal bare være med, og jeg skal være tør. Færdig arbejder bare om, ikke? Og hvis man kunne få det sådan, ikke? Så kunne du også begynde at lave det, der interesserer dig. Og sige, jeg elsker at være maler. Ikke? Nogle gange så gider jeg ikke at male, fordi jeg skal male 7 lejligheder, bare for at få råd til en fucking sneakers, mand. Nej, jeg vil hellere male 12 lejligheder, så ikke få en krone. Men jeg kan bare gå herover og så få en skål mad. Jeg kan lægge mig ned og sove, hvor jeg vil. Jeg må ikke sove herinde. Jeg må ikke sove herinde, fordi så forstyrrer jeg den offentlige fred. Undskyld, hvad for en fred kan en sovende mand komme til at forstyrre? Der ligger faktisk en sovende mand inde. Der er sgu da ikke nogen, der er mere fredfyldt end en sovende mand. Men nu forstyrrer du andre mennesker. Undskyld, jeg har ikke sagt det. Lige præcis, men det vil de ikke sige, fordi der har vi rent faktisk nogle både grundlovssikrede rettigheder omkring, at fordi vi ikke synes, det ser pænt ud, kan vi ikke benægte det. Der har vi nogle rettigheder omkring, men så går man ind og kalder det noget andet. Du forstyrrer. Nej, jeg er grim. Men jeg forstyrrer ikke. Det gør jeg ikke. Så det er præcis, luk øjnene til. Ikke? Og igen, nej, så siger vi, du forstyrrer, fordi så har vi lige pludselig en grund til at fjerne dig. Helt uden grund, faktisk. Vi har faktisk en grund til at fjerne dig uden grund. Altså, du er syg. Det er syg. Hvis de vil noget, jamen, så opfinder de bare en grund. Og så siger de, jamen kan I så til. Og den grund, den har aldrig været der. Så når de implementerer det, de vil gøre for at komme grunden i møde, så siger de bagefter, når vi opdager, at det er der slet ikke. Se, det virkede. Det er der ikke mere. Nej, det har aldrig været der. Altså, men. Og så siger vi, ja, det var kraftedme flot, mand. Her, tag lige 1 million mere, mens du er i gang. Og tak for det. Fanden ligner det, mand. Vågn op, begynd at lave sort arbejde. Stop med at betale skat ud over det, du er tvunget til at betale. Ikke?